Joko, FIFA Collab! Sig noget. Oh, hej. Står du og mangler billige og sikre foodcoins? Yes. Så tjek u7buy.com ud. Brug rabatkoden med 5% rabat. Der vil være link nede i beskrivelsen. Confirm purchase. Let's go! Alle køb er på eget ansvar. JK, du er jo content creator for EA. Og det er vi jo glade for her på kanalen. Vi støtter meget. Brug koden MAT5. Ja, okay. JK, jeg tænkte derfor, du har jo styr på, hvad den næste promo er. Selvfølgelig. Ja, fordi du er FIFA-nørd, og yeah. Du har kun FIFA et liv, og du laver faktisk ikke andet end at spille FIFA. Det er rigtigt, jeg har ikke forladt det her rum i en uge. Så mit første spørgsmål er, hvad den næste promo? Road to the Final. Okay. Eller nej, måske Road to Knockouts. Eller hvad hedder det? Noget med Road. Hvad kommer du til at gøre til den til, JK? Må nok til lige tilføje lille smule points. Okay, men det er dyrt. Svær. Så det vil være en god mulighed, JK, hvis vi laver en video, hvor du har mulighed for at vinde points i dag. Så det, der kommer til at ske, JK, det er, at du skal lave en draft. Og det er god til. Du skal også spille den. Ej, det er ikke så god. Og så afhængig af, hvordan du gør det i kampen, får du nogle feed points for det. Så det kan vi lige gå igennem sammen. Ja. Så, vi starter ud lidt stille og roligt, men du skal holde øje. Jeg holder øje. Mål, der får du 500 points. Okay. Per mål. Ja. Men, mål uden for feltet, får du 1500 points. Ja. Hvis du vinder i kamp, så er det 2000 points. Hvis du vinder draften, så er det 4000 points oveni. Okay. Men hvis du ikke kan sætte mål, så er det 500 points minus. For hvert mål ikke sidder? Ja. Så tjek, du skal egentlig bare spille en draft. Jeg må ikke røre dig under det hele, så du skal egentlig bare spille. Altså, Mike. Nej, altså. Jeg du skal bare spille, okay? Okay, okay. Tænke på mig, men jeg må jeg skal ikke tænke på dig. Jeg må selvfølgelig gerne lave ting ved siden af. Jeg var ikke påvirket dit spil, jo. Okay. Okay. Så, there you go. Thank take you. Controller. Thank you. Jeg spiller jo single player normalt. Ja, okay. Begynder. Vi spiller online i dag. Det er jo gode formationer. Fuck, du har været vældig. Oh my god. Bang, let's go. Offensiv. Der kakker. Bruno Fernandes. Okay. Jeg går med. Kan jeg overhovedet bruge med det? Det kan jeg godt nok. Han er nasty nok. Kan du huske, at han spillede? Ja. Han var mega hurtig. Sindssygt. Mega hurtig. Og bogen. Har du set det med hans finger? Ja, den tager jeg sådan. Ja. Alene den grund, der tager vi ham. Okay. Ikke. What? Her Bellarabi. Han linker til Sadio Mane. Virkelig godt draft. Det er fremragende draft. Altså, de kunne faktisk ikke være bedre. Ja. Vi tager dig der. Fordi der er der. Okay. Ja. Du er den største FIFA YouTuber. Det er jeg faktisk. Ja, det er. Okay. Bang. Han er. Wait, hold up. Wait. Jeg kommer lige til at tænke på dig. Madsen, han er begyndt at lave content igen. Han har jo 100.000. Så han er jo finished. Så jeg vil jo sige, der må du lige hoppe ned på antallet nu. Hvad bruger du så? Jeg Mark er der også. Jamen, jeg har også Fredberg. Det er heldig upinde, jeg ikke uploader. Dingo er der også. Ja. Det var bare en venskabstest, det der, at du sådan glemmer Dingo. Det siger bare, at ja, dig er sådan en person. Men det er fint. Det er altid noget, vi har gode mennesker op på toppen, jo ikke? Jeg har ikke set Ricardo Carvalho før i spillet. Hvorfor? Jamen, det har du nu. Han ser virkelig, virkelig god, og det var virkelig værre. Du skal jo godt forsvare. Jamen, jeg har prøvet Mascherano. Han er faktisk et beast. Og han linker også til. Vi tager Mascherano. Han er sindssyg, jeg kan mærke det. Wow. Jeg vil bruge ham. Det er men jeg kom til at tænke på noget. Men de, ikke? Altså sådan, kan man ikke bare komme med og spille ham på 0-0? Jo, sikkert. Men jeg ved ikke, om det ødelægger noget. Dig, der er content creator for EA. Ja. Prøver du at kysse med mig? Nej. Ej. Det er jo low-key en af de bedste fodboldspillere i hele verden. Ja. Dig, der er et højbær med op et eller andet sted. Og så tager vi. Draft, det er. Jo, det er en virkelig god draft. Det er en virkelig god draft. Fordi jeg skal miste penge i dag, og det har jeg ikke lyst til. Det er heller ikke. Den er lort, den er draft. Tag en nakke. Hvem har jeg angrebet? Ja, ham der. Altså, det er vel ikke plus. Plus 2. Du har faktisk næsten fuld kemi. Det plejer jeg altså ikke på min draft. Jeg kan ikke bruge noget af dem, vi tager corona. To tilbage. Jeg gider ikke blive smittet. Det er faktisk virkelig dårligt draft der. Cruise control. Har Crush ikke lavet en serie, hedder det? Jo, det var derfor jeg sagde det. Det var faktisk mig, der kom på navnet, du sagde. Var det? Ja, det var det faktisk. Jeg ved ikke, om det er noget, man skal være stolt over. Nej, ja, vi tager ham af den grund. Og så tager vi en bang, Neymar. The game changer. Det er også lige meget. Kap de vil. Jeg tager Jesus. Bang, op til toppen her. Ikke så meget fint. Derop. Ellers nede. Lige Louis Dias her måske. Minus 6. Den vil jeg tage. Du har mindst en sur. Du har faktisk mange super subs, du kan gøre med. Nice, JK. Så er vi klar. Nu er det nu. Det er nu. Nu er du ready. Du har chancen for at få gratis FIFA points til pack open. Og jeg ved, hvordan din økonomi ser ud lige nu. Det. Ja, det er kritisk. Det. Så derfor så er det vigtigt der, JK. Fokus. Ja. Try hard. Jeg er klar. Skriv tissemanden. Alt det der. Kom nu. Er du klar?
Er jeg klar? Jeg er ready. Så jeg kommer til at vibe her ved siden af. Jeg har det godt. Du kommer ikke til at coach mig, eller? Nej, fordi det... What? Jeg skal sgu ikke... Sikke en ven. Hvad mener du? Kom op mod Fredberg nu. Okay, nej, never bare... give up. Det er en god mentalitet, han har. Jeg tror, han er John Cena. Og det er PS4, hvis hun spiller. Fuck, det er dry hard. Shit, du prøver at tage alle midler i ro. Du har... Hvorfor gør du det? For pause. Ej, det er meget godt. Det er sgu da de nye Instagram. Har du ikke slået dem fra? Slået hvad fra? Jamen, jeg har altid brugt Kernel Law. Ja. Har du ikke set det der før nu? Nej. Jamen, den kommer. Du distraherer mig totalt meget. Ja, jamen, det er også plan. Det er meningen jo. Det kan jeg også noget andet. Ja. Der jeg kan underholde mig selv, mens du underholder mine seere. Jeg kan ikke love meget. Kunne du ikke larme lidt mere? For det ser afleveringen modsat. Har du set den? Har du set den? Hvad skyld? Hvad fløjter han for? Offside. Det er også fuldstændig horribelt. Det er sabotage på højeste plan. Der betyder vores venskab ikke nok, kan jeg gøre mig. Det er nu, Jesus! Lige ude på feltet. Og det var ude på feltet. Ja. Tyyyy. Jeg betalte 26 kroner i netto på det mad. What? Må jeg smage? Nej. Okay. Og jamen, du kunne godt sidde og fodre mig. Nej. Du ved sådan, det der, man gør med kirsten. Jeg må ikke røre dig. Nå, vil du gerne have? Jeg har rørt min tidsmand, inden jeg tog fat i tidsmanden. Nej. Hvorfor sætter han ham ikke dybt? Så! Jeg har ikke noget! Nu! Hvem har du? Ej, han er god. Ej, han er maskin. Ej, han er god. Hvordan smakker han bare den ind? Ej, han smider. Never give up. Wow. Hvad er du? Lad nu være. Nej. Hvor er du egentlig nede? Du er bare en kanin, du er. Du er legit bare en kanin. Lad os ned. Du ser dig. Udfaldet. Ej, ved du ikke. Så try det heller ikke. Bang. Det var et godt mål. God composure. Det ser edder i vores næste ud. Hvad? Det gør den her. Vil du også have en bid her? Nej, det er fint, du holder bare. Prøv at høre, det skulle ramme ham. Dab side. Prøv at se, rammer manden. Ej, det er dyrt i første kamp, det her, det kan jeg godt. Udover det, jeg har ingen sidder. Og i bolden! Bolden of dreams! Der er ikke offside. Ja, egentlig. Og han quitter! Det er jo, var det ikke plus 5.000 points? Nej, hvad? Nå, det er det. Det er næsten ikke engang en fordel, hvis han quitter. Det er fucking bullshit, fordi han havde never give up. Så er det bare super, hvis han quitter. Det kan også være, han bare laver taktiske ændringer. Ja, det er bare bussen, der skal frem nu. Han kan så bare lugte. Hvordan kan sådan noget lugte? Jeg forstår ikke, hvordan han kunne lige mærke det, at han var i 2017. Det var klart så fedt, der er også en jord i. Hvad er det? Bare pladsalleri, eller hvad? Det ved jeg ikke. Eller en porre, jeg ved ikke, om det er en porre. Har du smagt det her kakao bar? Det er ikke bare sådan noget Little Discount kakao. Det er faktisk rimelig godt. Men har du smagt det før? Ja. Det er sådan noget tykt. Ligesom din mor! Du, alene den grund af tøj har der. Hvad? Never give up! Wow! 4 mål. Du indgiver faktisk selv. Åh, er det rigtigt? Du er på 4.500. Shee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 e
Pelle? Og Kim Pimmer, hvor han har jo drømme. Det så bare æder min video faktisk, når jeg tænker. What? Den kan jeg se i aften. Random. Ja. Hva? Tabte ikke. Hvad er det for noget sabotage? Men det er faktisk fint nok, han havde et godt hold. Okay, Rydiger, han har også næste. Ninja Skirtles. Det er jo sjovt. Jamen, det er bare ikke sådan noget, never give up. Jamen, den her var jo til BS, når man tænker over det. Han gav bare op. Ja, det var det, der var sjovt. Jamen, altså, what the fuck? Hvad er han? Sure? Nej, men jeg tror, jeg gider ikke til en seriøs sports atlet. Hvis jeg har en anden under her, så kan du luft. Ja. Ja. Det var det, der skete til. Du blev helt svært. Ja, jeg kunne bro. Der kom bare den der røg op. Åh. Bang. Der. Og så modsat, jeg kom tegn. Bang! Ej, jeg er egentlig god til FIFA, når man sådan lige overvejer. Jeg sveder sindssygt meget. Don't you give up, na na na. I won't give up, na na na.
ej, jeg vil svige! Ej, okay. Det var fuldstændig sindssygt nu. Bagmand, han chiller. Tilbage. Nej, nej, Stirling, han kan ikke engang. Nej, han er kold. Ej, han er kold. Det er kritisk. Nej. Bellerabi. Den kommer der. Den kommer der. Det er nu. God damn it. Nej, det er for tjent. JK, jeg har spurgt Twitter om nogle spørgsmål til dig. Bare ligesom du kunne svare på imens. Ja, jeg lytter. Det første er fra 27. Han siger ikke, om du tænder på tær. Ingen kommentar. Mads, han spørger, hvorfor Kraus mor er 20-10 ting. Ingen kommentar. han spørger, om grunden til, at han ikke har startet på OnlyFans, er fordi han er for grim. Ingen kommentar. Jeg har et spørgsmål så. Okay. Du står i midten, ikke? Jeg går tilbage. Og din far står... Jeg går tilbage. Stik den ind ved hende. Goddammit! Det... Nej, jeg ligger ikke nogen ved. Børn og kakao? Nej, det er fint. Jeg er allergisk. Wow, du er ikke allergisk overfor inkasserer! What, du har mistet 1500 points? Tak for hende. Han har bare scoret. Altså, hvis jeg går under, skal jeg så give dig points, eller hvad? Ja. Hvad blev du af at skrue for feltet? Det er slut med sådan noget. Nå. No. Jeg er blevet for gammel til det pjat. Okay. Grow up. Er du ikke 20? Altså, kom nu videre i livet. Det kan diskuteres. I retten! Det er hans what up! I retten? Hvad fanden skal du i retten for? 4-3! Oh. Altså, har du også betalt ham her, eller hvad sker der? Wow. Han havde i hånden hele min hånd. Det endte jeg på sådan 200 points eller sådan noget. Det er faktisk også fremmed, JK. Fedt liv. Du slutter på 4.000 points. Woo! Vi vil sige tak, fordi I gad at se med. Yeah. Vi har til gengæld, JK, også en gave til folk derude. Fordi vi har også lavet en video på din kanal. Og de det passer jo ikke, første. Det har vi. Nej, altså det har vi ikke nu, men når de ser videoen, så har vi. Ja. Men hvis mine ikke er ude. Nej, JK. Der kommer en video på Jørgens kanal. Okay, watch out. Ha' det rigtig godt. Tryk like, tryk subscribe, hvis du ser mere JK. Eller altså, ja, altså, collapse. Kommentar. Jeg overtager kanalen. Vi ses i næste video. Peace.